Første gang hørte om den her, så tænkte jeg, og så billeder af den, så tænkte jeg, den var voldsomt stor og skulle have stående i vores lille gang. Jeg var overhovedet ikke begejstret, jeg var faktisk pænt negativ. Men vi havde ikke noget valg, vi skulle have den, sådan var det. Så da den ankom, og vi fik den herud, tænkte jeg stadigvæk, nej, det holder ikke det der. Da børnene kom ud og så den, så var de straks i gang med at klatre op. Da jeg skulle ud og afprøve den, så tog vi en stol over her, og jeg satte mig her, og jeg kunne gå i gang med i en god højde og hjælpe barnet i tøjet. Og da jeg sådan havde prøvet det nogle gange, så måtte jeg sige til min leder, jeg er ikke meget for at indrømme det, men jeg er svært begejstret over den her.